på dernede! Godt grebet, Halsey. I er altså fjollede. Første stop er noget, turister meget sjældent for at se. Her har I graffiti-stationen. Wow! Jeg er ret sikker på, at jeg så symbolet fra nøglen hernede. Yeah. Scooby, undergrunds haute cuisine. Ja, jeg kunne dufte det. Hvad har I gang i? I har ikke betalt for maden. Men det kommer I til! Den ordner jeg. Her i undergrunden betaler man ikke med penge. Man betaler med poesi. Poesi? Yep. Hvad syder derinde? Vi skal vist grille ord, og I er et godt kor. Yndlingsmad. Åh, værsgo. Lad mig åbne posen, hvor kartoffelmosen for evigt på burgerrov, bacon omforlov, pizza til morgenmad gør mig glad. Ost og skinke på et bord, min spisetrange er alt for stor. Ryst din krop og dobbelt op på lange landgangsbrød. Biksemad med rødbeder gør en stærk mand blød. Der skal spises i dag og hasta manana. Hvad siger du til et pasta romana? Pasta, pasta til dig og mig. Pasta, pasta, pasta huskelej. Cavatappi, selantani, elecodari, fagiolani, gaggianelli, maltigliati, manacotti, masiani, rigatoncini, spiralini. Det er godt nok. For at være ærlig, så er det der poesihalløj ikke noget, jeg rigtig forstår. Det er mystisk, men ikke på en god måde. Jan, poesi er ikke mystisk. Man skal bare bruge tid på det. Værsgo, det her er Halseys samlede digte. Okay. Jeg giver det en chance. Skeen i hånden, hvad mon det er, du tager for givet? Pisk en gang, for varm kakao er livet. Kom og se, Jan. Vi har fundet noget. Lige her, under graffitien. Det er symbolet fra nøglen. Skal vi vade på, at nøglen passer i låsen? Jan, bekymrer du dig stadigvæk over poesien? Det var ikke mig. Igen. Mysteriet er aflyst. Hej, hej. Vi smutter hjem. Det kan godt gemme, gutter. Vi må bare finde en anden vej ind. Tiden er inde til at tjekke det gamle. Vera har svar på alt udstyr. Internettet ved alt. Åh, nej. Der er intet signal hernede. Nej.